Vi har i Danmark haft rigtig mange forskellige statsministre siden 1945. Vi er et af de lande i Europa, hvor man ofte ser statsministerskift, især i den første del af perioden, fra 1945 og frem til 1982. Men hvad er det for nogle statsministre, vi har haft? Hvorfor har vi haft så forskellige statsministre, og hvad er det, der karakteriserer dem? Det er det, jeg vil tale om og dele det ind i fire forskellige punkter her, med hensyn til, hvad det er for typer statsministre, vi har haft. Og ikke mindst, hvad siger de forskellige typer statsministre om den tid, som de hver især repræsenterede? Hvorfor var det helt anderledes at være statsminister i Danmark i 1950'erne, end det var i 1970'erne? Og hvorfor er det igen en anden type statsminister, som vælgerne vælger i 1990'erne og i 2000-tallet? Jeg vil se på fire forskellige punkter med hensyn til, hvordan statsminister har udviklet sig, og hvad det er, der ligger i statsministerrollen. Og det er jo gået rigtig hurtigt med hensyn til, at rollen og indholdet har ændret sig siden 1945. Den første ting, jeg vil se på, hvor det virkelig har været en meget, meget hurtig udvikling, det er med hensyn til, hvilket uddannelsesniveau statsministerne har haft, hvilken uddannelsesmæssig baggrund de har haft. Og der var det jo sådan i starten af tiden efter 2. verdenskrig i 1945 og så i perioden frem til 1960, at der havde vi flere forskellige statsministre, men som hver især netop kom med vidt forskellige baggrund, og som ikke havde nogen videregående uddannelse. Det var meget typisk for 40'erne og 50'erne, at vi havde nogle statsminister fra Socialdemokratiet, vi havde nogle statsminister fra Venstre, og de var henholdsvis arbejder og bønder. Der var ikke nogen, der var akademikere. Vi havde Knud Christensen fra 1945 til 47, som var gårdejer og som repræsenterede Venstre. Vi havde derefter Hans Hedtoft fra 1947 til 50 og igen fra 53 til 55, som var arbejder og ikke havde noget videre uddannelse. Og vi havde Erik Eriksen i en periode indimellem Hedtofts to perioder fra 1950 til 53, som også var venstremand og gårdejer. Og så endelig havde vi H.C. Hansen, som var typograf, som altså ikke havde nogen videregående uddannelse. Men derefter så har det ændret sig. Fra 1960'erne og frem har det været et næsten ufravigeligt krav fra vælgerne åbenbart, at man ville have nogle folk i spidsen for de danske politiske partier og også i spidsen for regeringen, som havde en lang videregående uddannelse. Og den eneste undtagelse siden 1960, det er perioden fra 1968 til 1971, hvor man havde Hilmar Baunsgaard, som var handelsuddannet, og så de perioder, hvor vi havde Anker Jørgensen i 70'erne fra 1972 til 73 og igen fra 75 til 82. Anker Jørgensen var den sidste statsminister, vi har haft, som ikke var akademiker, den hidtil sidste i rækken. Så der er der sket et markant skift. Det er ikke så overraskende. Det er noget, som selvfølgelig følger af samfundsudviklingen, at folk generelt har fået mere og mere uddannelse. Men det er meget symptomatisk, at det netop slog igennem i 60'erne, at der fik man nogle akademikere til at sidde på posten som statsminister for første gang. For det var netop i 60'erne, at man også fik uddannelsesboomet i Danmark. Flere og flere gik i gymnasiet. Flere og flere læste mellemlange uddannelser på seminariet eller videregående uddannelser på universiteterne. Der kom generelt meget, meget mere uddannelse i samfundet, og det afspejlede sig så også i, hvad det var for nogle typer danskerne valgte til statsminister, eller indirekte valgte til statsminister via folketingsvalgene og den måde, de fordelte stemmerne på partierne. Den første rigtige akademiker, vi havde som statsminister der tilbage i 60'erne, det var Viggo Kampmann, som sad fra 1960 til 62, og endnu mere berømt er jo Jens Otto Krag, som ligeledes var akademiker, som ligeledes var kantpolit eller økonom, eller hvordan man nu vil betegne det, som sad fra 62 til 68 og igen fra 71 til 72. Og så har vi så haft efter 1982 Poul Schlüter, som var jurist, og vi har haft Poul Nyrup Rasmussen, som var socialdemokratisk statsminister fra 93 til 2001, som også var kantpolit, altså ekspert i økonomi, og tilsvarende Kant Okon, Anders Fogh Rasmussen siden 2001, og vores nuværende statsminister, Lars Løkke Rasmussen, er jo jurist. Så det er et markant skift, der er sket. En anden ting, som måske er ikke lige så overraskende, som man ikke lige så tit har talt om, det er, at der faktisk er sket et skift med hensyn til, hvor meget erfaring dem, der er blevet statsminister, har haft. Og der er billedet ikke helt klart og entydigt, men der er dog en tendens, som måske lidt overraskende
går den modsatte vej af, hvad man umiddelbart skulle forestille sig. Det ser nemlig ud til, at der er blevet en tendens til, at flere og flere af dem, der kommer til at stå allerøverst i toppen af Danmark i det politiske, i den politiske del af Danmark, altså i spidsen for partierne og i spidsen for regeringen, at de her folk, de ikke har nær så meget erfaring politisk, som de har haft tidligere. Det kan godt være, at de har erfaring fra andre dele af tilværelsen. Det har de forhåbentlig, men de har ikke lige så meget erfaring politisk, som de havde tidligere. Og det er jo faktisk en lidt interessant tendens og overraskende måske, hvis man ikke lige er gået ind i at studere det nærmere. Men der kan man faktisk finde en systematik. Hvis vi tager igen den første statsminister efter 2. verdenskrig, nu ser vi bort fra samlingsregeringen i 1945, men den første rigtige statsminister efter det tidspunkt, Knud Christensen, som jeg nævnte før, som var statsminister fra Venstre fra 1945 til 1947, han havde siddet i Folketinget næsten uafbrudt, med en lille kort afbrydelse omkring 1930, men næsten uafbrudt siden 1920. Siden valget i 1920, havde altså 25 års erfaring som dansk politiker, eller 20-25 års erfaring som dansk politiker. Han havde ministererfaring, han havde været indenrigsminister tidligere, inden han blev statsminister. Og han havde været partiformand i nogle år, inden han blev statsminister. Hvis vi så tager den næste, Hans Hedtoft, som var socialdemokratisk statsminister, som sagt fra 47 til 50 og igen 53 til 55, så havde han også lang parlamentarisk erfaring og lang erfaring som minister i tidligere regeringer, og i det hele taget havde været med i politik i rigtig, rigtig mange år. Tilsvarende Erik Eriksen, som også havde ministererfaring fra, han havde været landbrugsminister i tidligere regeringer, da han blev statsminister fra 1950 til 53. Og så kommer vi så op til de to, der har allermest erfaring, nemlig H.C. Hansen fra 55 til 60, og Viggo Kampmann fra 60 til 62, og de havde simpelthen erfaring som udenrigsminister og finansminister, og havde været altså næsten allerøverst oppe i det politiske system, inden de så blev statsminister. Og grunden til, at det er de to, der havde allermest erfaring, da de kom til, det er den naturlige, at de kom til, fordi den siddende statsminister døde, og der var de så forvejen højt opplaceret i regeringen, så de havde ikke erfaring som partiformand, men kom til H.C. Hansen, da Hans Hedtoft døde i 1955, i forbindelse med et hjertestop, da han var til Nordisk Råds session i Stockholm. Og så dengang H.C. Hansen døde af kræft i 1960, der kom Viggo Kampmann til. Så derfor var det meget naturligt, at de to fra 55 til 62, H.C. Hansen fra 55 til 60 og Kampmann fra 60 til 62, at de havde den her store erfaring med i bagagen som udenrigsminister og finansminister, da de kom til magten. Men siden det tidspunkt, jeg vil ikke sige, at det er gået ned ad bakke, det er så drastisk, men siden det tidspunkt, det har der været en stigende tendens til, at nogen af statsministerne, vi har haft, ikke har haft så meget politisk erfaring, da de er kommet til magten, som det var tilfældet tidligere. Alligevel har de jo klaret det rigtig godt og har siddet i rigtig mange år, men det er der måske en tredje forklaring på, som jeg så kommer tilbage til om et øjeblik. Men hvis vi så ser på for eksempel Anker Jørgensen, som tog over efter Jens Otto Krag, som også var en af dem, der havde politisk erfaring inden han tog over. Men da Anker Jørgensen tog over i 1972, efter at Krag havde vundet folkeafstemningen om EF-medlemskab og gik af dagen efter og overlod roret til Anker Jørgensen, jamen på det tidspunkt, der fik vi så en statsminister, som aldrig havde været minister før. Han havde ikke været menig minister før, da han blev statsminister i 1972. Han havde kun været i Folketinget siden 1964 og havde i det hele taget ikke været højt placeret i partiet. Der var også mange, der blev overrasket over, at Anker Jørgensen skulle være den nye statsminister på det tidspunkt. Ikke mindst ham, der betragtede sig som nummer to i Socialdemokratiet, ham, der hed Per Hækkerup, som havde haft udenrigsministerposten og adskillige fremtrædende poster i Socialdemokratiet. Han blev meget overrasket, da Krag enhændigt og enrådigt udpegede Anker Jørgensen til sin efterfølger. Der går sådan en anekdote om, at Per Hækkerup blev meget forbavset, da Anker Jørgensen pludselig gik af. Per Hækkerup anede ikke, at Anker Jørgensen havde tænkt sig at gå af efter IF-afstemningen. Og så da det gik op for ham, og Anker Jørgensen, Jens Otto Krag, holdt et møde med alle de ledende socialdemokrater, efter at han havde besluttet, at nu skulle Anker Jørgensen tage over, så sagde Per Hækkerup til Jens Otto Krag, den beslutning kunne du nok godt have diskuteret med de mest forstandige af os. Så sagde Jens Otto Krag, det har jeg også gjort, Per. Og det viser jo noget om, også hvad type statsminister Krag var, og det er det tredje punkt, jeg vil komme ind på her, det er noget med, hvad type mennesker er det, vi har i spidsen.
Fordi Krag, han var jo kendt for at være en super dygtig politiker. Han var helt vildt god til det økonomiske, og han var knaldgod til taktik og til hele det politiske spil. Han blev også minister i en meget, meget ung alder. Han blev udnævnt allerede, da han var 33 år. Han født i 1914 og blev udnævnt af Hedtoft til at være minister i slutningen af 40'erne allerede. Og han var en politikertype, som netop passede utrolig godt til 60'erne, begyndelsen af 60'erne, midten af 60'erne, og som måske passede meget godt til at gå af, da vi nåede ind i 70'erne. Fordi det, der karakteriserede Krag, det var netop, at han var super dygtig på alle de her områder med økonomi og politik og det taktiske spil osv. Men som I kan høre fra den udtalelse, var han måske ikke det mest menneskelige person, man kunne komme ud for. Og han var ikke den, der havde mest tv-tæk. Der var mange, der syntes, at han optrådte arrogant, når han var på tv. Mange almindelige vælgere, der sådan trådte et skridt tilbage og undrede sig over, hvad det var, samtidig han sagde til journalisterne osv. Så det var en type, som passede godt til inden tv blev det helt store medie for formidling af politik. Og det var jo netop i løbet af 60'erne, at der skete den forandring. Der blev tv-mediet helt afgørende. Det var i løbet af 60'erne, at folk for alvor begyndte at få tv-apparater. Selvfølgelig kom de frem i starten af 50'erne, og nogen kunne købe dem, men der var ikke ret mange, der havde tv-apparater i 50'erne. Det var i løbet af 60'erne, at det for alvor eksploderede, hvor mange danskere, der havde tv-apparater. Og hvor man så sad og så politikerne hjemme fra stuen, og hvor man så fik dem direkte serveret ud i fjernsynet. Og det er meget typisk, at det var netop på det her tidspunkt, at den nye politikertype slog igennem. Og det viser sig i 1968, da vi får Hilmar Baunsgaard fra De Radikale til at blive statsminister. Han er jo den statsminister, der er kendt for at være ham, der havde tv-tække, og som var god til at tale direkte til seerne. Der var også andre politikere, der var gode til det og udnyttede tv optimalt, men hvis vi nu holder os til statsministerne, så var Hilmar Baunsgaard et helt klart eksempel på en, som ikke ville være slået igennem i 1940'erne, men som netop gjorde det i 1968, fordi han var så utroligt sympatisk på tv. Der var mange, der godt kunne lide ham som person. Måske havde han ikke altid 100% styr på nationaløkonomien, som Krag havde, men Krag virkede så umenneskelig og arrogant på mange mennesker, at der var mange, der foretrak Baunsgaard. Nu er der selvfølgelig en masse grunde til, at Baunsgaard lige kom til, og at Krag gik af. Det var ikke, fordi der var direkte folkeafstemninger, om man ville have den ene eller den anden, men det er alligevel meget typisk, at den, det lykkedes for at komme helt til tops i 68, det var en anden type, end den, som det lykkedes for at komme helt til tops i 1962. Så der er altså tre punkter her, jeg har været inde på. Der er det med politisk erfaring, og der er det med hvilken baggrund man har uddannelsesmæssigt, og så er der det med, i hvilken grad det er en person, der har tv-tække. Og så det fjerde punkt, som jeg vil gøre noget af her til sidst. Der er selvfølgelig også andre væsentlige punkter, men det fjerde punkt, som jeg har valgt at tage frem her som et af de væsentligste, det er, at der er også forskel på, hvor meget man skal have taktiske evner i forhold til forskellige andre partier for at være statsminister. Og der sker der jo det markante skift i dansk politik omkring 1970. Jeg behøver ikke engang sige omkring, jeg kan sige præcis i 1973, i december 1973, at der bliver Folketinget med et trylleslag lavet om fra et parlament med fem partier og til et parlament, der generelt fra det tidspunkt og fremover har mange, mange flere partier end 9, 10, 11 partier en meget stor del af tiden. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi får jordskredsvalget i december 1973, hvor vi inden det tidspunkt kun havde de fire gamle partier, Socialdemokratiet, De Radikale, Venstre og De Konservative, og så SF, der var kommet til i 1959. Og så efter december 73, der har vi pludselig en masse partier repræsenteret. Tre helt nye. Fremskridtspartiet, som aldrig har været repræsenteret før, men som kom ind med 28 mandater. Centrumdemokraterne, som med Erhard Jacobsen i spidsen, pludselig fik 14 mandater. Og Kristelig Folkeparti, som fik 7. Og dertil så kom Retsforbundet og kommunisterne også ind igen, selvom de havde været inde tidligere. Så det var meget typisk, at da vi nåede frem til 70'erne, 80'erne og 90'erne, så begyndte der at blive stillet andre krav til en statsminister med hensyn til, hvor godt man var forberedt på at manøvrere mellem partierne og forhandle og lave taktiske manøvrer. Fordi nu skulle man pludselig have en hel masse til at gå op med en masse forskellige små partier, midterpartier og højre- og venstrepartier midt imellem hinanden, hvor man hele tiden skulle spille det her taktiske spil med hensyn til lige at få knyttet et enkelt midterparti mere til sig, så man kunne få flertal osv., for at man kunne danne regering. Og det er meget, meget typisk, at her har vi så de her perioder i dansk politik, hvor der hyppigt er valg. I 70'erne var der valg næsten hver andet år, eller stort set altid hvert andet år.
i 73, 75, 77, 79 osv., og i 71 for den sags skyld også, faktisk hver andet år i 70'erne. I 80'erne var det også ret hyppigt, vi havde valg, og samtidig var der rigtig mange partier, som røg ind og ud af regeringerne. Og det er sådan set fortsat det system siden. Ikke så meget, at vi har mange valg, det er lidt holdt op, men det her med, at man får skiftende regeringer, det har været noget, der har domineret meget siden 1973. Anker Jørgensen, han dannede regering med Socialdemokraterne primært, men samarbejdede med en masse andre partier, fordi han havde kun socialdemokratiske mindretalsregeringer til rådighed. Og så havde han Venstre med i en kort periode fra 78 til 79 i regeringen. Men fra Schlüter og frem, fra vi får Schlüter-regeringen, den første i 1982 og frem, der har vi 80'erne og 90'erne i den grad karakteriseret ved, at vi har skiftende regeringer, hvor partierne ryger ud og ind af regeringen, hvor Poul Schlüter, han startede med en firkløverregering af Venstre og de konservative, CD og Kristelig Folkeparti, Centrumdemokraterne og Kristelig Folkeparti, i dag Kristendemokraterne. Og senere så omdannede han regeringen mange gange, lavede mange ministerrokader, men tog også nye partier ind og smed nogen ud af regeringen i 1988. Der var Schlüter i den situation, at han af forskellige grunde havde brug for at få de radikale med i regeringen, men så tog han dem med, og så droppede han Centrumdemokraterne og Kristelig Folkeparti. Tilsvarende i 90, der gik de radikale ud af regeringen, og så havde vi kun Venstre og de konservative tilbage. Så vi har de her skiftende konstellationer på en helt anden måde, end man havde tidligere, fordi billedet er blevet mere broget, fordi folk i starten af 70'erne begyndte at stemme på en hel masse nye partier, også fordi folk ikke i så høj grad som tidligere længere var knyttet til en bestemt social klasse eller gruppe i samfundet, og helt per automatik altid stemte på det samme parti. Så der blev det virkelig et krav til en statsminister fra det tidspunkt, at man skulle være god til det taktiske spil. Og det har vi jo så set med de statsminister, vi har haft siden det tidspunkt, at det har de jo netop også været. De har jo netop kunne sidde i rigtig lang tid, som jeg var inde på før. Og det er faktisk noget af det, der er karakteristisk ved perioden efter 1945, at de statsminister, som har siddet i længst tid, det er nogle af de seneste, vi har haft. Det er Schlüter, som sad fra 82 til 93, som er den længst siddende overhovedet siden 2. verdenskrig. Det er Poul Nyrup, som sad fra 1993 til 2001, som også er en af de længst siddende i nyere tid, og tilsvarende med Anders Fogh Rasmussen fra 2001 til 2009, som også sad i lang tid, som ganske vist ikke tog forskellige partier ud af en regering hele tiden, men som også viste sig at være eminent til det taktiske spil på Christiansborg på forskellige andre måder. Og Nyrup, han gjorde det samme som Schlüter. Han dannede regeringerne om, havde Kristelig Folkeparti, Centrumdemokraterne og de radikale med på skift, og kunne på den måde blive siddende rigtig, rigtig lang tid. Så det er altså en fjerde meget, meget vigtig ting, som har fået større og større betydning. Det er, at man skal have de her taktiske evner for at kunne være i toppen af dansk politik. Så for at summere op på det, så er der altså sket en markant ændring i det, som en statsminister skal kunne. Det er tilsyneladende ikke længere noget krav, at man har stor politisk erfaring og kender til partiernes politiske historie, har været med i mange år. Der er så enkelte undtagelser fra det. Anders Fogh Rasmussen har været medlem af, eller var medlem af Folketinget fra 1978 og indtil han blev minister. Men Nyrup havde aldrig været minister før, da han blev statsminister i 1993, og han havde været formand for Socialdemokratiet i mindre end et år. Poul Schlüter havde heller ikke været statsminister, eller havde heller ikke været minister, almindelig minister, inden han blev statsminister i 1982. Han havde dog været længere tid i spidsen for de konservative, og havde været medlem af Folketinget i længere tid. Men det er altså en ting, der har ændret sig siden 40'erne, 50'erne og 60'erne. Man behøver ikke længere have politisk erfaring og have kæmpet sig op igennem et parti igennem mange år, for at kunne blive siddende i lang tid som statsminister. Til gengæld skal man have helt andre taktiske evner, end man skulle tidligere, og måske være mindst lige så dygtig taktisk, som man er politisk, for at kunne blive siddende i mange år. Og den tredje ting er jo så, der har ændret sig, at vi har, fået den her ændring med hensyn til uddannelsesniveauet, at vi altså har nu en tradition for, i modsætning til tidligere, at de fleste statsministre, de er uddannet, at de er, veluddannet, at de har en længerevarende uddannelse, og helst, at de skal være uddannet som økonomer. Så der er en hel række ting, som har ændret sig, det er tre af de vigtigste, og så er der også en fjerde, en femte, en sjette osv., som jeg har været lidt inde på, men der er forskellige ting, der spiller en rolle, men man kan sige, at de her tre, det er nok de tre, som er de allervigtigste, som jeg understreger, som de allervigtigste, som dem, som har ændret sig mest
markant, og som den fjerde af dem, der har været mest markant ændret, så har vi jo altså det der med medietjekke, at det er super, super vigtigt for en statsminister. Personen spiller en enorm stor rolle, og det er måske noget af det, som vil få allermest betydning fremover også.